Vi har besøgt restaurant Thors Mølle i Marselisborgskoven, som har fået nye ejere i form af Mikkel Windfeldt og Anders Langvad. De satser på lokale råvarer og en ny søndagsbrunch. De er travlt, når solen skinner. Og vi er så heldige, at vi på sådan en dejlig dag får en masse frokostgæster. Ja, jeg kan godt se udenfor, at de sidder og hygger sig. Ja, og derfor har vi jo forholdsvis travlt lige nu. Det er vi jo rigtig glade for. Når solen skinner i skoven, så har vi altid travlt. Ja, men jeg kan godt se, at folk hygger sig i skoven. Ja, det gør de. Vi vil rigtig gerne have, at folk de kommer ud til os, så det er jo ikke lige, vi klager over det. Vi er jo rigtig, rigtig glade for det. I er nye her i skoven? Ja, eller hvad? Vi er forholdsvis nye herude. Vi startede ude den 1. november. Ja. Vi kan jo ikke kalde os nye efter 10 måneder, men der er jo stadigvæk ting, vi stadigvæk skal lære, og vi har jo ikke været... Vi har jo ikke været selvstændige før, så det er jo, vi har stadigvæk lidt på, men er kommet super godt i gang og har en masse glade kunder herude, så det er super tilfredsstillende for os og for vores gæster. Men det at have en restaurant i skoven, ja, det er jo lidt specielt i forhold til at have det inde i byen. Det er det, ja. Men vi fandt jo den her perle herude og havde lyst til det herude, frem for restauranter inde i byen. Der passer vi rigtig godt til det her sted, hvor vi både kan få lov at... og køre nogle frokostgæster og køre nogle gode selskaber, og det er jo det, vi faldt for herude. Hvordan er åbningstiden i skoven egentlig? Altså, det er vel næsten ikke som en normal restaurant, eller hvad? Nej, ikke helt. Vi åbner onsdag fra 11.30, og så er vi åbent til frokost indtil kl. 16. Og så kører vi lidt kaffe og kage. Onsdag og torsdag er typisk frokostdage. Fredag, lørdag og søndag har vi rigtig mange selskaber herude, og vi er også åbent for selskaber, hvis man ønsker at komme ud og holde selskab herude onsdag og torsdag. Og skulle det være, at man har lyst til mandag og tirsdag, så åbner vi gerne op også. Men der var også noget helt nyt med brunch. Ja, vi har startet søndagsbrunch op herude hver søndag fra 9.30 til 11.30, hvor der er masser af vores dejlige lækkerier, vores velkendte varmrøde laks og nogle gode pølser fra nogle slagterhus rundt omkring her. I det aarhusianske. Det er vi rigtig glade for, det har været en god start, og det håber vi bare på fortsætter. Udover det, så kører vi de her smagfulde aftener. Vi har ikke noget à la carte godt om aftenen. Vi kører smagfulde aftener, hvor du får tre retter plus tre glas vin for 350 kroner. Det gør vi typisk om fredagen, og vi gør det også nogle gange lørdag, når vi har tid. Og vi er ikke optaget af selskaber. Ja. Ja. Det er sådan en anden måde at gøre det på. Ja, det er det. Vi vil gerne tiltrække nogle folk her til skoven, og man kan sige, at vi har med godt vejr har vi rigtig mange gæster, og med knap så godt vejr knap så mange gæster. Så for os giver det ikke nogen mening at have et større à la carte kort, i hvert fald som tingene er lige nu, så hellere lave tre gode retter med tre gode glas vin til 350 kroner, og folk kommer ud og får den her gode overraskelse af, at man ikke ved, hvad man skal have, inden man kommer. Så er man midt ude i skoven. Fordi selvom man sidder indenfor, så sidder man sammen med træerne, når man kigger ud i de vinduer, I har. Ja, når jeg er så heldig at sidde inde i vores orangeri, så sidder man jo både indenfor og udenfor. Det er bare super fedt. Det findes ikke andre steder, og det er vi jo vildt glade for, det er vores.